Hej. I dag skal vi arbejde i WordMat. I åbner først siden med Word. Længst til højre er der WordMat. Det ikon trykker I på. Så åbner der sig en ny bjælke her med en hel masse forskellige funktioner. Og det vi skal arbejde med i dag, det er statistik og hvordan man laver boxplot der. Man trykker på statistik. Der åbner sig nu et Excel-dokument. I det Excel-dokument, der taster man sine observationer. De observationer, vi nu har tastet ind her, dem kopierer vi til de andre ark. Det gør man her. Så går vi herned, trykker på de ugrupperede ikoner, der er hernede. Og så kan man med det samme se, der er tegnet boxplot, der er tegnet et pindediagram, der er tegnet et trappediagram, der er også tegnet et prikdiagram. Og heroppe kan man se observationerne, altså karaktererne 0, 0, 2, 4, 7, 10 og 12, og hyppigheden, altså hvor mange gange forekommer det. Frekvens, den summerede frekvens, nedre kvartil, eller kvartilsættende i det hele taget, nedre kvartil, median og øvre kvartilsæt. Godt. I skal nu selv prøve at arbejde med det. God fornøjelse.